tid til at slå indlægget. Og så mulighed her til Lønbøger. Det er på stangen. Afslutning på stolpen af Jesper Christiansen. Så tæt på. Det er jo bare det, de venter på, Lønby. Kan køre de her omstillinger. Og vi også en for lidt til kantspilleren, offensivspilleren. Og så er en stor fejl af Inghardt. Leader ind i boksen. Matt Leder, han kommer igennem. Leder skal han få afsluttet. Vi kan have straffespark. Nej, men det ser jeg også heroppe fra. Et kæmpe straffespark, ser jeg. Det ligner altså, han bliver reddet fuldstændig ned i armen. Den her skudfinte, den er god. Nej, jeg vil godt trække min ord tilbage. Så kommer der lidt fart, lidt kreativitet, lidt bevægelighed ind. Og hvor bevægelighed er Hassan med indlægget. Mulighed her, og 1-0 til Sønderjyske, og det er lige præcis Leder, der endelig får lavet en kasse. Endelig bliver, prøv at se, han starter det altså selv. Han har god spillet den op på mig, Leder, han viser flere gange. Men Hassan endelig med en kvalitet. Aktion. God afslutning. Virkelig kunne tiltrække nogle spillere, som man for bare år tilbage ikke troede på. Og der er ikke offside på Emil Nielsen, og det er glimrende Emil Nielsen, og den ryger på stangen igen for anden kamp. Den anden gang i kampen rammer de inden siden af stolpen. Lønby, der er de så uheldige. Lige præcis de her løb, han skal tage. Ikke offside. Og den der nedtagning, den er god. Løvske lidt heldig for han den med. Ikke noget frispark til Forsgaard. Fart på Leder. Det er et godt løb af Leder. Det er en god mulighed der til Sønderjyske. Leder mod kassen. Leder til 2-0 til Sønderjyske. Det der, det er bare så hammer det godt lavet. Iskoldt går bare dybt i den. Der vil de gerne have frispark, Lønby. Det får de ikke, og så sker det her. Prøv at se det her. Vinder på Gjertsen. Ved, han kan slå ham på farten, og det er jo ellers ikke sådan, man kender Mart Leder. Så meget har man ikke set, at han har så god fart. Og den her afslutning, det er altså ikke en spiller, der har brændt 2200% chancer allerede i den her sæson. Der kan man se, hvad mål gør for angriber. Og han ved hele vejen, at den der skal han selv sparke ind. Ikke på noget tidspunkt overvejer, at han har spillet den på tværs til Grego. Og ja, det tør sparke ind. Leder. Han kan det hele nu. Leder igen. Han kommer igennem. Det er frækt, det han er gang i. Han kan det hele, og nu står den 3-0. Det er legestue lige i øjeblikket, og Glenn Riddersholm, han løber nærmest helt ind til Lønby station her. Hvad så, Nyske? Ja, prøv at se. Han starter altså helt ude fra 16 meter nærmest. Og dribler igennem, både med lidt held, men også med den her fysik. Og venter på det helt rigtige øjeblik med hælen til Albæk, der har taget et af sine løb. Det har også været god i dag, Mads Albæk. Og her igen den her jubel fra Riddersholm.